Fuck, den er ikke easy. Den er i The Cliff of Shadows. Skal jeg hele vejen rundt? Easy. Jeg er blevet level 22. Yay. Spiller lige lidt i morges. Ja, det så jeg faktisk godt. Jeg var inde, imens jeg sad i skole, der var jeg inde. Nice. Gik lige ind på klæberen.dk, tjekkede lige odds. Ja. Så gik jeg lige til sidste punkt i streamen for at se, hvad level du var. Nice. Jeg stalkede dig. Det kan jeg godt lide, når jeg streamer. I stalker. Det er det, man gerne vil have. True. True. Yes, sir. Nå, jeg fik nye spil, så jeg skal lige huske, hvad det er for noget. Du får smite og et eller andet. X of Weakness. Weakens to target enemy, reducing damage caused by 2 and reducing the effects of any healing by 20%. Den er sgu da rimelig god. Det er godt. Så de skal ikke heal lige så meget, og de gør mindre skade. Ja. Så er det Mind Blast. Damage. Der er mange. Lesser Heal opgraderet. Shadow Pain opgraderet. Lesser Heal rank 3 nu. Heal er mellem 135 og 157. Pretty good. Det er 66% af mit liv. Jeg har 779 lige nu, uden buffs eller noget. Ja. Ja, det hele er en god slat. Ja. Jeg har fået lidt stamina shield. Fået lidt mere stamina på min cloak. Vent. Jeg kommer til at gå ind i Ragefire-kassen. Og bare gå ud igen. Ja. Men hvorfor er den der quest der, som jeg kan complete, Den er inde i, der er sådan lige lidt efter et stykke tid. Inde i Ragefire-kassen. Så skal man trykke på ham, og så får man en ny derinde, som man skal klare, mens man er derinde. Hvad fanden var det så for en, jeg lige fik der? Nå, jeg er gået det helt forkerte sted hen. Nå! Jeg skal bare hen til Windmasteren og snakke med ham. Det har jeg ikke gået forbi jo. Mens jeg har haft travlt med at brokke mig. Det var det der meat der, du tog i Crossroads, så jeg skal give ham. Det var fint, du skal også flyve herover alligevel, så. Jeg er allerede i Okuma. Jamen, du skal til Crossroads jo. Nå. Ja, det er rigtigt. Au, der døde jeg næsten. Big Hunt. Den vil jeg gerne have nu, den kan jeg klare selv på et tidspunkt. Wow. Hørte du også den lyd? Ja, der er en, der blev level 60. Den her, der giver 6 stamina alligevel. Mere armor. I want that. Spirits be with you, man. Den kan jeg også klare selv på et tidspunkt. Jeg kan ikke se dine quests lige nu, det er træls. Det hvis jeg reloader. Måske. Maybe. Man kan se dine nu. Det kan være, du skal være tættere på mig. I don't know. Maybe. Tror heller ikke, jeg har nogle quests, som er henne ved dig. Jo, det burde du meget gerne have. Du burde have en Quillborg quest. Det var den, jeg tænkte, vi skulle være. Striker Beak. Ja. You should have that. Jeg har en masse quests, som er røde. Det er lidt lige med at se, hvad for nogle jeg kan lave, og hvad for nogle jeg ikke kan. Lidt quest. Let's tage. That's pretty good. Maximum. 20 minutter? Nej, 60 minutter. Jeg kommer nu. Ja. Strangle Kelp, kan jeg se. Ja. Ja, jeg skal det så.
Jeg gider ikke. Bloodshot. Hvad hedder den quest? Den hedder Bloodshot of Agamagan. Den skider jeg ikke have. Bloodshots. Abandon that one. Yes, abandoned. I den der skal jeg også have på. Den der. Så har jeg alle mine buffs på. Armor. Health increased. Og strength increased. Nice. Sådan. I de der valgfag, vi havde, vi kunne vælge imellem, ikke? Der var der idræt og mediefag, mener jeg, man kunne vælge, var de to, man kunne vælge imellem. Ja. Eller billedkunst og sådan noget. Og det var kun mediefag, der blev oprettet, fordi at minimumskravet til at oprette de andre klasser, det var 5. Og ingen af de andre havde fået 5. Så alle kom bare på mediefag. Så vi er sådan over 30. Oh, det er. Der Shit. er en kyst herinde, jeg kan klare. Go get it. Jeg skal lige se, om jeg har noget Kan du lige, sælge. For the Ja, det vil jeg meget gerne. 3 stamina. Så har jeg lige pludselig 836 HP. Med min egen buff og din buff oven i hatten. Noise. Soon 1000. holy shit, det gav mig 1000 XP. Oh, damn. Det var bare en quest at snakke med en. Du har nok klaret et eller andet. Du har ikke afleveret endnu. Nej, det var den der, hvor jeg skulle få opgave mig herhen og snakke med Flymaster. Nå, var det bare det 1000? Damn. Der er også en quest der, jeg har klaret. Wolfmaster Disciwick og vundet den. Det siger vi ikke. Den Og det var i skal vi... Ratchet. Ja, det er Ratchet. Der skal vi kende endnu. Nå, jeg kan ikke se din quest. Men det er det der Quillbore noget. Hvor er du henne? Der står du too far away. Jeg er lige her. Lige ved Har siden du af dig. allerede klaret? Ja, det er det der Quillborn over. Ja. Der hedder Planeswagger Beak, det er de der fugle. Nå ja, vi kan tage fugle. De er lige herude foran. Vi kan bare tage fuglene på vej op til Quillbore. Quillbore er... Jeg er ikke helt sikker, at det er sådan... Er det det der Racer en? Nå ja, selvfølgelig. Det er 15 questen, der har jeg set den. Ja. Det er bare fugle på vej derhen. Jeg tror, jeg kan huske, hvor det er. Det er ikke sådan... Bare lidt... Det er ikke den her vej, er det? Så der er en taske, hvor der står Planeswagger Beak herinde. Nå ja, men... Hvis vi skulle gøre det... Hvad hedder det? need more. Vil du lige sætte freefall på? Du højreklikker bare. Og så trykker du på et eller andet. Så sætter du på loot group. Og så, eller loot, og så sætter du til free. Og jeg klikker på dit billede. Ja, freefall. Vi kan godt rundt og nakke dem her. Like that. Når jeg prøver mindblasten, så kan du tårne den med det samme. Så den ikke går på mig. Vi kan prøve. Hvad var jeg? Quillbore? Nede og gøre det. Quillbore. Den her vej, eller? Jeg kan ikke se din quest. Prøv at vende den vej, vi skal gå. Er det ikke den her vej? Den her vej. Right? Det er en Quillbore. anden quest. Det er Quillbore, vi skal. Vi drev bare dem der på vejen. Den her vej. Det er den, der var, ja. Okay. Den her vej, vi løber. De er Der overalt, de også- der... Ja, der er også en rimelig nem quest. Fungal Spores 4. 0 ud af 4. Ja, det der ved vandet. Jo, det kan godt være. Jeg kan bare ikke se noget, der jeg har ikke været der. Det kan Okay. godt være, der er vand der. Der er vand der. Er det en sø? Der er en lille sø, ja. Med level C. Vi kan bare dræbe den her på vejen.
Nice. I Planeswalker Beak. Nice. I can't do Bam, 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 bam. Du kan godt skinne dem, ja. Har du lootet den her? Ja. Jeg kan ikke se noget på den. Okay. Nu kan jeg se den. Nu kan jeg se dine ting. Nice. Jeg kan godt mærke, at det er meget svært at spille sådan her selv. Ja. Især som priest. Der er lige en gut her, der finder på at få dig. Jeg skal huske at vente på dig. Skal du ikke skinne den der? De der formbiler skal jeg ikke nakke for os. Nej, det snakker bare dem, der er i vejen, du ved. Der er en Planeswalker lige ved siden af os. Nå, ja. I need to Jeg har forresten stadig ikke et mailbox-ikon. Nå. Shadowton. Kommer en hunter her. Yes. Så jeg tror ikke, de solgte. Det tror jeg heller ikke. Det kan være, man skal sælge dem en af gangen, fordi folk ikke har så brug for så mange af dem, måske. Maybe. Der er en Men så lave mail. en og en. Ja, måske er det... det kan da godt 20 være, gange. det er det. Det man skal gøre. Der står Bloodshot of Agamagan. Ja, det er vist min, tror jeg. Der står ikke Laboren. Nå, weird. Der står heller ikke, at jeg har den kyst. Så. Weird. Weird. Vi skal lidt forbi dem her. Ikke sandt? Går lige på hunteren her. Står også lige på dyret her, så den ikke går på dig. Yes. Ja, jeg tror hellere, vi må gå på dem her også. Yes. Yes. Og så har vi nogle striders. Nå, skik på den. Jeg trykker på den falske knap. Det er okay. Det er det ikke, den har en halv times cooldown. Nå, Har du ikke lootet dem her? You don't like money and stuffs? Der er linen clock til dig også på Line. Hallo? klar. Mener ikke det. Klar. Nice. Du har allerede fundet 3 af dem. Vi kan gøre sådan her. Bare tage alle de her. Der er se en her nemlig. Missede du? Nej, jeg har brugt en anden ability. Jeg har sådan en buff, der varer 2 minutter, som jeg skal
aktivere og holde øje med. Bit annoying, honestly. Det er warrior-ting. Du kan sikkert få en af de ældre, der tager den på automatisk. Ja, hvis det bliver alt for slemt, så bruger jeg nogle makros, ja. Jeg tager bare lige den næste her i rækken, mens du looter en stuffs. Fik du lige en... hvor meget? 8. Det var sygt. Er det dem her, du skal have? Geomancers. Ja. Er det dem her? Geomancer, Defender og hvad ellers? Geomancer, skal lige finde kysten. Defender og Greenig, Snarlsnout, Tusk. En boss, okay. Så er det da bare kom i gang da. Og en Defender. En Defender mere. Er bossen her til højre, eller skal vi en mere? Ken? Jeg kan ikke helt se din kryds, desværre. Der er så mange ikoner oven i hinanden, at jeg heller ikke rigtig kan se det. Du burde kunne se, om han er her. Eller om han er en længere over. Bossen. Hvordan skal jeg kunne se det? På map. Den er en længere henne. Okay. Så går vi ind i mig. De der Defender skal jeg også bruge, jo. Ja, men jeg gider ikke tage en camp, hvis vi ikke behøver at tage en camp. Men vi behøver da at tage dem. Det er til kysten. Ja, men de er også herovre næste. Tager lige den her hånd, så han patruljerer. Står lige på hunden. Det er bare hunden først, honestly. Sådan der. Much better. Scroll of Protection is pretty good. Der er en Defender her. Det er klart til dig. Går vi lige højere om her. Fordi der er en camp, hvor der nogle gange er elites and stuffs like that. Det gider vi ikke at arbejde med. Vi har et overblik her. Bare vent på Hunteren kommer herover langt nok væk fra Geomanceren. Går jeg bare på Hunteren. Det er nu. Træls de der Hunters, der bare patruljerer rundt altså. Der er en til, men vi tager lige Geomanceren først. Interrupted. Axon. Lad os se her. Gå bare højere om her. Tager den vej her. Bare hug the wall. Think is safest, så du ikke bliver taget bagfra eller noget. Og det er en Mystic. Nu skulle vi så ikke snakke, men han var der. Der er mange af dem. Ja. Men healed %, bitch. What? Der er Razor Snout. Ja, det er ham. Det er den forkerte Snout. Razor Snout, er det en elite? It is, men det er en grå elite. Men skal lige vende på Hunteren, kommer herover. Camps er altid lidt nøjere, så det er godt. Det er han er Greenig. Ja. Tager lige den Hunter her. That should be... Hvad hvis det er respawn, der får noget igennem? De burde ikke respawne så hurtigt. Snakker dem i okay fart. Ja. Defender. Du skal bare holde øje med, at du ikke går for tæt på nogen andre. Jeg har stadig ikke taget den buff heroppe, ikke? Sådan der. Yes. Lad os gå Velstorm så i stedet, hvis der er en elite der, ikke?
Kigger lige bag os. Ja. Det er bare så ham her ikke kommer til at være i vejen, ikke? Hvad får du af XP af dem her? Anything good? 6. Nothing good. Okay. Jeg gør lige sådan her. Går i defensive. Kom herover. Jeg er meget glad for, at du ikke... Så var det godt. That is some good... Fik du klaret dem. Der er Snout. Mystic er vist faktisk... melee. Så han kommer hen til os her. Buff. Taunt. Revenge. Yes. Very nice. Hvor er Mr. Snout? Don't think it matters much. Og Vetterstorm her. Ja. Går bare over og slår på ham her. Og når det han bliver nakket af en anden. Det er okay, han spawner igen. Han er på dig, Taunt. Sådan. Er klar på knapperne. Ja, Jeg har ikke mere mana. tag noget mana. Jeg har ikke noget mana til. Hvad mener du? Du har selvfølgelig købt mana-ting. Det her er ikke godt nok, men til videre. Man skal købe mana. Mana, man kan spise. Jeg er allerede i gang med at drikke. Der er en bag os her. Jeg tager mig. Den giver mig 8 mana per second. De mana-ting, som jeg havde, det var Adams Conjured. Ja. Ikke? Den der. Yes, dræber den her defender også. Han er bare lidt i vejen. Need more rage. Yep. Har de dræbt den elite her? Nej. Vent på en spawner. Der er en chest herovre, du kan tage. Ingen slags. Sounds good, Dusty man. Thanks. Earthroot. Fik du en Earth Root? Seriously? Vil have den. Ja, tre. faktisk. Ja, det er jeg gerne. Så en Earth Root. Det er dum. Thanks, man. Jo. Jeg skal over og dræbe det, der skal dræbes. Der er det så lang tid før den spawner der. Det kan godt tage lidt der. Lidt uheldigt, der var en anden. Bam, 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 ba, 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 ba. Der er den der Mystic igen. Han er tilbage. Ah, han er tilbage. Så skal du get dem den. Jeg vendte mig om, og så så jeg bare. Skal du get dem. Og hvad mangler du? Ja, jeg gør bare sådan her. It's too far away. Fint. Så det er mig. Nej, det er fint, jeg har ham. Trykker på tårnknappen. Do that yet. I don't have a target. Yes. Get his head. Nå, du har alle defenders. Mangler du Geomancers, eller hvad? Yep. Geomancers. Okay. Jeg mangler 6. Nå, vi har ikke fundet så mange. Der er en Briarthorn herovre. Sygt nok. Vi dræber ham her først. I can't. Need more rage. Briarthorn. Herinde et eller andet sted. Nej. Nej. Ja. Nå, her.
Yes. Ham der er godt i gang med at clear den camp. Der er der en geomancer herovre. Og en lige her. Ja. Fik jeg slet ikke noget for det der. Nej, han nåede at angribe den før os. Så går vi bare herover. Håber vi kan finde nogen her. Der er vist en herovre. Jep. Ja, du mangler 6 mere. Okay. Need more rage. Not enough rage. I suppose at der er en herovre til venstre. Med gears. I need to get closer. Jeg sidste min magtblast. Der er rimelig mange her. Lad os lige lidt smart. Jeg ser et par stykker af dem her. Du dør, hvis alle dem der kommer på dig. Alle sammen? Det tror jeg, ja. Ja, en mere derhenne jo. Det er det. Jeg tænker, It's too far. Need more rage. Can't do that yet. han gik på dig, for some reason. Okay, så mangler du en mere. En mere, ja. Der er Så er måske... der de der Planestriders. Ja, der fik jeg dræbt nogle Planestriders. Der er en lige her. Ja. Vi skal blive i det her område her, fordi at vi løber tør for geomancers. Der er ikke en geomancer. Ja, FD. Hvad er hvad? Ja, FD. Det er Razorfane Dungeon. Det er en lidt højere level. Også med quillballs. I love killing quillballs. Bitches, little bitches. Og se Hearthstone. I see Hearthstone. Down she blows. Er der ikke bare lige en? Det er bare en geomancer, ikke? Jo. Bare en. Just one guy. One fella. One fartsmænder. Den er heller ikke lootet. What's up with that? Nå, fordi du er lord. Det ligner bare, der kun er defenders derovre. Er det her en... Nej, det er også bare en defender. It's like defenders everywhere. Der er en der. Hvor? Eller to der. Når jeg kigger. Nå, der. Super. Der er en på mig. Jeg kan lige fix. Han kan stadig se mig, han kan stadig se mig. Jeg kommer.
Healer dig. Ja, tak. Fint det her. We're doing the thing with the tanking and the healing. Ja, bare slå en steady. Yep. Okay, du vil gerne blive angrebet, og ikke gøre det. Derpå, jeg skal Der herover. er nogen på mig. Det vil jeg bruge, for du kommer hen til mig, så jeg kan tårne ham. Yes, det er fint. Bare gå lidt tilbage. Sørg for at kigge bag dig, der ikke er nogen der. Ikke. Vi healer nu os selv. Det er så fint. Jeg går over og dræber ham her. Jeg kan godt holde til lidt endnu. Og så er der faktisk en kiste herovre. Planlagt. Ja, ja. Jeg skal ikke tage den, så du ikke går for tæt på all the guys. Der var Earthroot igen. Der var mere. Det var a bunch of things. Tak. Det tager også kun huden over at åbne den hver gang. Sådan der. Jeg intet er lootet her. Penge. Jeg lootede det der. Ja. Yes. Så er det bare de der Planestrider, vi lige skal blive færdige med, ikke? Jo. Excellent. Der er også noget, der hedder Fungal Spores lige under os. Er der det? Den er vej? No way. Den der over vandet. Nå, den er da helt heroppe, er den ikke det? Nå, Den er her, hvor jeg trykker. Og det kan du ikke se lige meget. du løber ind i Magic Wheelballs lige nu. Jeg ved ikke helt, hvad planen er her. Kite var på måløb til min død. Hvad sådan? Du? Nej. Jeg prøver at sætte... Var det ikke Planesburgeren? Min første angreb er en dot. Den giver ikke physical damage. Den giver bare en damage over time. Den her. Lidt hurtigt. Nice. En mere. Der er en derhen. Yep. Vi kan sagtens tage det der for... Nå, derovre. Vi var på vej 2. Du kører lige selv lige nu. Vi så 2 forskellige. Jeg antog bare, at du følger efter mig. Ja, så var du fuldt efter mig. Nej, det gør jeg aldrig. Jeg tænker. Men jeg sagde den her vej, og så sagde du, ja, så jeg tænkte, okay, han ser mig. Ja, du får ret meget crit med din... med din Mind Blast. Hvad er det for nogle potions, jeg kan køre der? Defense? Hvad ellers? Agility? Yep. Ja, jeg skal lige have den her. Ja. Jeg kan ikke loot den, når du også lootet den. Er du sikker på, at det ikke fjerner quest item? 100%. Okay. Det var Adam, der siger ting. One shot it. Det sagde du også sidst, men så var du også, der tog du også fejl. Så er du meget sjældent Primal fejl. Wraps of the Monkey. Fun item. Leder. Kan du bruge leder? Jeg bruger mail. Men gem den til Adam. Plus 48 armor og minus 1 spirit. Med. Så den giver stadig 1 spirit. Men du kan ikke bruge læder. Alright. Der er vist en herovre også. Der er en til venstre. Der er der også en der. En lige her. Og der er masser her. Jeg går og fortsætter lige ud.
En her. Venstre for dig bagefter. Jeg har ikke fået den, dude. Jeg har ikke lootet nogen af dem den her gang. 80%. Ja, jeg ved ikke om det passer. Fortsætter til højre for dig. Bagefter. Den her, der er lige her. I need to get closer. Der fik jeg den. Nice. Sweet. Du sagde noget med fungal spores. Det er syd. Den der vej vender vi. Lad os lige se. Jeg er lidt langt væk fra dig. Yes. Jeg follower dig. Jeg vil ikke duel. Nej. Nej. Ja tak. Jeg trykker forkert. Kunne det ikke være sjovt, at accepteret? Så jeg havde været bange for at komme til at auto-attack eller sådan noget. I luften. God sport. Og de er... okay. Så til højre eller hvad agtigt. Bagefter. Den Eller her. venstre, det er op til en selv. Hvis jeg nu vender... Og vi kan lige aflevere det quest her først. God idé. Jeg ved godt, det er en god idé. Rigtig god idé. Jeg har kun gode idéer. Har du? Bum, bum, bum. Kan jeg lige sætte lidt? Læber en fan. Follow en Claiborne fan. Jeg gætter et follow åbenbart. I WoW. Get it? Nej, kan du ikke lige forklare mig den joke? Ja, jo, det er fordi, at på streams, der kan man follow. Og så fordi jeg trykkede på follow-knappen, så lavede jeg ligesom joken med, at jeg gav dig et follow. Men det var ikke et rigtigt follow. Det var sådan, Undskyld, fordi det jeg kom til trykkede information. follow. Hvad sagde du? Nej, jeg kan godt starte forfra. Det var fordi, at nej. Jeg må ikke sætte golden items. Hvor meget? Armor 60. Det er bedre end det, jeg har. 81 armor plus 2 strength plus 2 stamina. Kan du bruge det? 2 sekunder. Det lyder ikke. Måske. Er det, Nej, er det fra en af dine quests, eller hvad? Ja, det kommer jeg lige i tanke om. Ja. Ikke så meget, jeg kan sælge. Ja, jeg fik en ny quest forresten med at dræbe de der zebraer. Super. Men dem, de er overalt, så det behøver vi ikke. Vi kan bare dræbe dem på vejen hen til, hvor du er. Nej, jeg ved godt, hvor de der spores, de er, så der er nogenlunde, jeg kan huske det. Er du stadig level 10? Stadigvæk. Stadigvæk. Har du ikke også en quest, hvor du skal ned, hvor der står, at du skal kigge på noget ved en sø? Det er nemlig en af den quest, vi skal klare til RFC. Explore the waters of the forgotten pools. Der skal vi hen, som det første. Og der burde de der også være, de andre, du skal finde. Fucking spores. Ja, ikke også? Det her er den meget forkerte vej. Jamen, Jo, der er der også. Er det ikke den sø heroppe? Er det ikke der, hvor du skal Ja, kigge i der søen? også. Ja, men er det ikke der, hvor du skal kigge i søen? Den her vej. Godt. Jo. Jeg kan ikke huske dem. Jeg skal bruge 7.600 for at level op, ikke? Ja. Jeg har 7.577. What? Burde du så ikke være leveled op? Nej, hvordan det? Jeg mangler 23 XP, jo. Nå, jeg hørte ikke ordentligt efter. Ja, Det var for stort det gør tal. du ikke. Min hjerne kunne ikke kapere det.
Men XP bare, der står bare 100%. Ja, der har jeg også prøvet før. Den kiggede yderst ondt på dig, den der. Hvad? Du var sat på, var et splitsekund fra at blive pullet. Pullet. Hvorfor? Fordi, ja, det kunne jeg er se. ikke pulled pork. Du er pullet pork. Vil du godt skinne den? Er du tyk? Ja. Er det Mix Royale, I guess. Zebra, ikke også? Jo. Zebra. Zebra. Fint der. Smæk. Nice. Når det er til 4 Shepherdhus, jeg skal have. I see. Hvad er det? Ja, det jeg ventede på, ja. Der er en zebra til venstre. Rup. Kigger du rundt om der, eller hvad? Ikke altid. Hvad er du stadig i live? Det er heller ikke særlig ofte. Tror jeg, vi har established. Det er rigtigt. Du dør nok en levels. Hvis jeg render rundt med en healer og en DPS, så tænker jeg, at... Hvad kigger du på? Fuck kigger du på? Og nu hvis jeg glemmer at heal dig. Det håber jeg lidt, du ikke gør. Det er rigtigt. Great. Nej, jeg prøver lige at trykke N. N som Niels. Det er dit talent tree. N som Niels. Det er dit talent... Stop dig selv. Det er dit talent tree. Mills? Der står ikke noget. N som Niels. Og tryk M, det åbner bare kortet. Hvad for nogle valgmuligheder har du? Jeg har 7. 3 main. Talent ting. Jeg kan ikke huske dem til priest. Nå, Discipline, Holy Shadow. Holy. Hvad har du af valgmuligheder der? På den første linje deroppe? Discipline eller i Holy. Ja, i Holy, tror jeg. Healing Focus, Improved Renew og Holy Specialization. Det lyder som om det er den retning, du skal gå. Og så er der... Hvad har du af valgmuligheder, sagde du? Deroppe i toppen. Healing Focus, Improved Renew og Holy Specialization. Hvad gør de? Healing Focus gives you a 35% chance to avoid interruption caused by damage while casting any healing spell. Ikke den. Increases the amount healed by a renew spell by 5%. Renew spellen. Okay. Og increases the critical effect chance of your holy spells by 1%. Så renew. Kan du sætte mere end en i den? Hvad er med de andre kategorier at gøre? Jeg skulle bare lige høre, hvad fanden der var healer. Det var den der, obviously. Og hvad er der ellers? Er det bare Improved Renew, jeg skal sige, eller? Det tror jeg, ja. Jeg bruger aldrig rigtig Renew. Det skal du. Den er 40 over 5. Den healer 3 hver sekund. Ja, den bliver bedre og endnu bedre, når du tager den der. Skal jeg tage begge point ind i den? Ja. Har den 5, man kan putte i den? Nej, 3. Okay. Så starter vi med at putte 3 i den, så ser vi bagefter. Jeg har kun 2 point. Ja. Hvor flere? Du. Hold afstand. Bare vent til skyen er stoppet med at skyrere. Vent til skyen er stoppet med at skyrere. Korrekt.
Vil du gerne se, hvad der er på ham der? Jeg vil bare gerne have, at du ikke dør til lightning. Og man skal altid loot. Hej, kom lige herover. Du har tailoring, korrekt? Ja. Gider du ikke være sød og loot dem der? Den er klar. Hvad er det? Brythorn, den vil jeg gerne lige have. Kan jeg godt stå her bare? Jeg vidste, der ikke er noget i nærheden. Martes, der følger efter mig, men hvor er den henne? Hvor er den henne? Der. Det er fordi, jeg laver Bolt of Lightning Cloth. Nice. Så skulle du midt ud i den sø her, indtil at questen siger, nu har du kigget. Og også de der... Hvordan ser de der fungelspores ud? De er store og blå. Du er stor og blå. Ja, Du har blå bukser på. det er rigtigt. Jeg er også rimelig store. Ja. Jeg har en halv time mere til at hjælpe dig cirka. Så det er et interessant tidspunkt, du gør det der på, men Det irriterede mig. forståeligt. Så. Yes. Ej, jeg ser den. Der er en svamp derhen. Kan du se den? Ja, vi skal lige ud i vandet først, så du kan aktivere dine ting. Din quest. Styr bare til, når den har sagt, yay, du gjorde det. Her kan du herovre. Hvad er du skal dykke lidt ned? Har du sagt det? Har du klaret den? Yay, der var den. Så har vi bare det med, ja. Den sagde, yeah, du gjorde det. Det gjorde den. Det er det, den sagde. Hvad med cast shit? Can't do that yet. Vil du hjælpe dem herhen? Ja, I'll clear the way for you. Lad være med det. Det er værre. Can't do that yet. I'm faded. I can't do that yet. Need more rain. Er der nogen her, der ligner ikke? Bare 4 af dem, ikke også? Og det er den sidste. Du kigge, har du fået dem? Siger du? Yep. Jeg ser 3 ud af 4. Nej, 4 ud af 4, undskyld. Super. Så er du 3 ud af 4. Nej, den tog bare lidt tid. Der er 2 gutter her. Hvad vej skal vi ud? Jeg går bare lige over. Her har sådan en tailoring ting, du kan lære. Så skal du bare højreklikke på den, så har du lært den. Så kan du lave den. Den har jeg allerede. Ja, den har du allerede. Nice. Men, okay. Lad os samle den op. Jeg havde 2 recipes af dem. Sælge dem, eller måske kan Adam disenchant dem. Okay. Så skal du bare over og aflevere dem. Dræb zebra på vejen, ikke? Nice. Så når vi nok heller ikke meget med. Nej. Så kan du tage en timed quest. Den er nemlig super nem. Det betyder, at der er tid på. Når du har afleveret de her fungal spores, så beder ham, du afleverer den der til. Han giver dig en ny quest, hvor du skal flyve til Thunderbluff
Og så skal du bare aflevere dem i Thunderbluff. Der har du heldigvis Flight Path allerede. Ja, er det den, der er timed? Ja, det er den, der er timed. Hvor meget tid har man? 40 minutter eller sådan noget. Den er timed, så du kan gå derover, basically. Ja. Zebra. Er ikke der? Ja, der er en der. Zebra, zebra, zebra. Ah. Oh. Har en enkelt lille taunt ability på min damage stance. Hvad? Jeg har 2 stances. En battle stance og en defensive stance. Når jeg quester med dig, bruger jeg hovedsageligt battle stance. Bare fordi, at defensive er jo mere, når at jeg vil dø. Vi går væk fra zebraerne nu, forresten. Hvor er det zebra? Der er ikke nogen den her vej. Men skal Nej, du ikke jeg af... tror, der er ikke nogen den her vej. Men du skal bare aflevere quest zebra, dem støder vi på. Dem støder du bare på, når du tager andre quests. Der er ingen grund til at gå ud og aktivt lede efter dem, når de er spredt sådan ud. Så når man har klaret den, skal man jo hele vejen tilbage. Ja, men så er du i gang med at klare en anden quest alligevel. Generelt, Ja. rule of thumb, hvis der er en quest, hvor du kan se, at de er spredt mega meget ud, så bare tab den, som du møder dem på vej mod andre quests. Så klarer du den bare, når du klarer den. Okay. Jeg har lidt mere tid. Der er en ting, jeg gerne vil nå. Så du skal ikke tage den her time quest lige med det samme. Så ham alkemisten lige herovre. Du afleverer bare questen og ikke accepterer den endnu. Okay. Altså accepterer den næste. Next. What can I help you with? Jeg skal ikke acceptere den her, vel? Du skal ikke acceptere den næste, du får af ham. Go forth to victory. Og så den her over, der skal du acceptere den næste, og så skal du lige fortælle mig, hvad næste skridt er. Du skal. Okay. Er hun ikke her? Nu er det forbi. Return to Tonga at the crossroads after investigating the stagnant oasis. Investigating, og så har du sådan, ved siden af questen har du noget, du kan trykke på, er det korrekt? Ja. Og det er ved en anden sø, er det også korrekt? Ja. Kan du begynde at gå derhen af? Jeg ved ikke lige helt, hvor det er. Nu skulle jeg leder selv. Nå, hernede. Jeg ser Skal den. jeg se? Ja, jeg ser den. Den er hernede. I det her. En lille bitte sø. Vi vil bare drikke zebra på vejen. As we see him. Not enough rage. Bonk. Skin den. Kan du ikke se endgame-chatten? Du må ikke dræbe den der raptor. Raptores. En derhen. Yep. Wow. Spawner de i vores ansigt, den her. Need more rage. Rude. Good game. Bam, bam, bam.
Bum, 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 bum. Mm. Mhm. Bulkar Booty Chest. Key. Ja, det er til en anden Ja, quest. tag den. Ja, det er til en chest. Et andet sted. Sådan en bossman. Jeg kiggede mærkeligt på dig. Kunne ikke lide det. Det er rigtigt. Nej. Lad være med at kaste den spil der. Nej? Nej. Jeg interrupted hans spil. Forvirring. Jeg skal i teorien altid have det skjold der på, som du gav mig der. Når den udløber, skal jeg have en ny. Kan du ikke få. Det er ikke muligt. Du er immun. Jeg har ikke givet dig den med det samme. Nej, jeg sagde, når den udløb. Yep, just like that. That is how you do the healing thing. Her er lige den her Mage Royale. Jeg skal hele tiden finde dig. Og så trykke på dig. Og så... Du kan bare trykke på mit, deroppe i venstre hjørne, kan du bare trykke på mit venstre klik på min billede. Og så bare gøre det sådan. Hvis jeg ikke trykker ind på det, så kan jeg ikke se, hvornår den udløber. Du kan ikke se det på mit billede op til venstre. Er der ikke sådan en lille timer der? Eller er der bare symbolet, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Der står bare Weekend 2. I see. Ikke? Nå, jeg kan godt se det, når jeg holder musen over, når jeg først skal holde musen over. Bare brug lige nøgen. Det kan jeg ikke. Perfekt. Jeg er blind. I take no damage now. Awesome. Hvad er det her, jeg kan tage? Briarthorn? Ja. Ja, tak. Hvor er den? Der. Hvad er der herovre? Silverleaf? Suppose. Og du skulle bare ned i midten af søen, og så skal du højre klik på den. Men jeg tror, der er turtles i vejen, så dem fjerner vi lige. Perfection, sir. Now you're doing it. De er lidt tankier, dem her. Derfor det lige tager lidt tid. Du tog al skaden meget hurtigt. Ja, det er fordi, det er low level, men al skade, jeg ikke behøver at tage til mit HP, er awesome. Every single one. Godt. Down we go. Der er en mere her. Du kan bare gå og trykke på den i midten der. Jeg har ham her. Awesome. Yes, lad os bare tilbage. Aflevere den med det samme. Tænker nemlig lige akkurat, jeg måske kan nå at sørge for, at du kan aflevere den der AFC-quest, fordi når du kan få den quest til dungeon, så skal du også over i
der skal du jo alligevel aflevere den der time quest. Aha, 2 i 1. Aha. En tankquest. Hvad siger du? Hvad for en tankquest? Den vi snakkede om tidligere. Og time quest. Teamet. Synkronhopning. Så er det godt til synkronhopning. Det er dig, der skal synkron efter mig. Nej, det her synkronhopning. Længere. Og der zebraer. De stadig ikke respawnede. Nej, du mangler en, ikke også? Jo. Hov. Sådan. Jens empty cake, er det en quest, jeg skal tage? Jeg vil lige løbe forbi den. I wouldn't recommend it. I hate it. Der er en zebra bag os. Og foran os. 2 zebraer foran os. Det er rigtigt. Men du ikke få den ved en af dem. Sweet. Kan du se, hvad jeg mener med, at man ikke behøver aktivt at kigge efter den? Nej, jeg kan ikke se, hvad du mener. Kan du ikke forklare mig det? Nej. Hvis du ikke kan se det, så er din IQ bare det lavere, end jeg havde regnet med. Ja, nok. Du behøver selvfølgelig ikke putte skjold på mig, når vi ikke skal til at kæmpe. Fordi Renew er god at bruge. Du tager ikke lige så meget aggro, fordi det er sådan små ticks. 2, den bruger mindre mana, så det er godt for din mana balance eller management. Nu skal jeg have Prowler Claws. Ja, det bliver jeg ikke i dag. Kan det passe, at hun siger til dig nu? Mine forældre, de missede bussen, de får næsen på den. Du får en opgave, du skal lave spaghetti klar, og kødsovset klar til klokken 7. Til klokken 7? Ja. Der kan du det. Kødsovs, det skal bare varmes. Hvad skal du skal? Så skal jeg hente mine forældre. Nå. Skal du dræbe turtles? Er det rigtigt? Ja. Lad os gøre det med det samme. Det er et samme sted, hvor vi kom fra. Hvad? Var det ikke nu, vi var færdige? Nej, Var det ikke nu, jeg skulle tage den der Thunderbolt? det håber jeg ikke, du har gjort. Var det ikke det, du sagde? Nope. Klip det. Jeg sagde bare, når vi var færdige med den her. Jeg sagde ikke, vi var færdige med den. Prøv at se chatten. Klæbernes daghealer. Og så kan jeg jo sætte roll den der damage. Så lær din plads. Glæbernes now tank. Glæbernes now tank. Var det, hvis vi ikke fik det med første gang, eller hvad? Du ændrede den til healer igen. Nej, jeg gjorde ikke. Det er mig, der har healet den. Der står Glæberen fan. Nå, Klæberen, fan. Det er fordi, vi hedder næsten det samme. Jeg mener mig. For sjov. Insta-decline. Jeg har fået 2% XP, siden jeg har gjort det her med dig. Nice. Masser. Masser.
Hey, du har fået en ring. Ja. Vi var også kun lige ved at dø begge to for at få det ring, men vi har fået en ring. Har du været ved at dø i dag? Det var vist i går. Så du har ikke været ved at dø i dag? Ikke i dag, nej. Vi ringen i går. Så Firethorn, nice. Det er bare spawner igen, I suppose. Der kommer en good løb, det der. jeg follower bare dig forresten. Okay. Skal lige have overblik her. Den er vist på vej væk, ham der, er han ikke der? Ish. På vej væk, ish. Vi skal bare dræbe turtles. Not enough. I'm out Der er en turtle lige her. Nå, der er en gut her også. Du er noget tæt på den turtle der. Jeg nåede ikke at interrupt ham. Lille bitch. Turtle power. Altered Snapjaw. Nice. De er alle sammen spawnet igen. Var det dejligt. Endnu en. Sygt. Tusind tak for follow. En eller anden. Den virker åbenbart ikke, den der, hvor der popper op, dem der har followet, men tusind tak. Det var mig, der followede dig. Jeg tror ikke helt på dig. Det står ikke engang i min chat eller noget som helst. Jeg var ikke op på skærmen eller noget. Det må jeg lige have kigge på så jo. Det er mit træk. Sygt. Hvor mange har du nu? 5? Makes sense. can't do that yet. Seks. Jeg samler nogle blomster op, indtil der er flere, der spawner. Der er en lige herovre. Og så var der vist også en herovre et eller andet sted. Og en turtle. Hallo! Jeg er herinde på mit værelse. Ja. Hvad siger du? Okay, jeg kommer lige om lidt.
Det var 8. Jeg eskorterer dig tilbage, og så er det for mig. Okay. Ikke den her vej. Ish. Jeg havde frikadeller og kartofler med persillesauce i dag i kantinen. Ja. 4 frikadeller, 4 kartofler og persillesauce. Hvor meget kostede det, tror du? Der er noget efter mig. Jeg prøver faktisk. Okay. Ja. Jeg kommer, jeg skal lige ordne noget, så kommer jeg. Der kommer en til efter mig, sorry. Oh my god. Skal lige noget her. Soul of Spirit. Bad. Jeg follower dig bare. Eskorteringslæb. Hvad siger du? Eskorteringslæb. Eskorteringsklæb, ja. Så tror jeg ikke, du skal mere. Så tror jeg, du kan gå op og få Dungeon Questen i Thunderblood, når det er. Ja. Det skal nok blive. Nice. Hvad gør du? Hvor er der også i chatten, hvis nogen gør egentlig. Jeg tror, man kan skrive skrådstræk et eller andet, men jeg kan ikke huske det. Har du det på? Hvad siger du? Har du det på? Nej, jeg kan ikke huske, hvordan. Det er jo ikke så vigtigt for mig. I just want to get to level 60, man. Kan der stå i chatten, at Glaberen has reached level 60? Nej. Jo. Nej. Gør der jo. Nej. Og så står der bagefter, at Glaberen fan has reached level 60. Nej. Well, there you go, sir. See ya. Tak, herre. Okay. Husk dine sko. Jeg har nogle sko. Sandaler. Hey. Har du husket dem? Ah. Har du Tak husket dine fordi sko I og så med på sandaler? stream. Bye bye bye.